Det gør jeg til hverdag, der bilder børn en hel masse ting ind. Det virker godt nok. Men at skrive sådan en tale her, det synes jeg faktisk er meget svært. Jeg har svært ved at skrive det ned, og så formulere det, og stå og læse det op. Men jeg har selvfølgelig også svært ved at huske nogle gange, hvad det er, jeg skal sige. Så ved jeg ikke på forhånd, om jeg bliver rørt, eller hvad der sker. Det går helt amok. Det har jeg ikke prøvet ind i en undervisningssituation. At følelsen de løber af med mig. Man bliver jo mere følelsen med jer, gør man ikke? Først så vil jeg starte med at sige tak til jer, der var med til at gøre mit polterarben til en sjov og uforglemmelig dag. Dagen den forløb, ligesom jeg egentlig havde ønsket mig og forventet og håbet på. Man er sammen med nogle rigtig dejlige mennesker, og vi lavede noget sammen, alle sammen. Og det var ufatteligt sjovt. Både at skyde lerduer, men også at danse square dance. Det er fantastisk at se så ud. Virkelig ført den af, at de kom med en dozy derude. Så det skal I hvert fald have rigtig mange tak for, jeg der var med. Og I skal være velkommen til at tage en øl over på min regning herovre. Hvis I har lyst til det. Så skal der også lyde en tak til dem, der har arrangeret det. Det kommer til at passe. Jeg vil gå ud fra Søren og Ulla, der har en finger med at spille på det. Jeg vil også lige give en lille tak til Claus. Tak fordi du ringede i morges. Det kan godt være, at jeg lød til telefonen, at jeg tog lidt stille og roligt og sådan ting. Men det var nu dejligt at få fjernet de her sommerfugle, som man har i maven, og sådan komme lidt i gang på snakken med dig. Du skal have tak for, at du kan være en ven, som jeg ikke ser særlig tit, men som ikke bare forsvinder. Og at du er en, som jeg altid kan stole på, og altid kan komme til, hvis jeg har brug for det. Vi ser hinanden for lidt, men det må vi jo gøre noget ved i fremtiden på. Men jeg er i hvert fald utrolig glad for at have dig som ven. Det var fantastisk, at vi kunne mødes nede på seminariet i Elling og læse lære sammen og have nogle interesser sammen der, men samtidig også have nogle interesser uden for lærerjobbet sammen. Det er meget glad for. Jonna og Bo, jamen først så vil jeg sige tak for det økonomiske støtte til det her bryllup her. Tak for hjælpen til nogle af de ting, som jeg har lavet et bordkort og de der sange efter nede i kirken. Tak fordi I har taget så godt imod mig. Jeg nyder mig at være sammen med jer. Jeg nyder mig at være sammen med jeres familie. Jeg er utrolig gæstfri. Og Bo, man kan altid stole på, hvad det er, du siger. Du siger din mening. Og det er altid rart at snakke med nogle mennesker, som ikke pakker tingene ind. Og Jonna, du har en gæstfrihed ude lige, og vi har nogle gode fælles interesser i noget bad og nogle ting, som vi godt kan lide. Og hvis ikke vi har noget at snakke om, så kan vi altid snakke om mad. Den gæstfrihed, som I har, den har jeg også givet videre til jeres børn. Mathias og Marlene og også Maria, en dejlig kone. I har også været rigtig gode til at tage imod mig lige fra starten af. Og Marlenes kæreste Nicolas, en dejlig fin fyr, glad for at møde dig. Vi skal nok få utrolig mange gode stunder med senere i vores liv. Det er jeg sikker på. Vi kommer i hvert fald til at være sammen rigtig mange gange i fremtiden. Der kommer nok lidt børn, som det er sammen. Søren og Ulrik, mine to dejlige brødre. I har simpelthen været med til at give mig en fantastisk barndom. Søren, du er storebroren, og en storebror, ham vil
ham vil man nok altid se op til. Du er den, der kunne bygge de mest fantastiske ting i Lego. Du har altid vidst alt om computer og IT, og du har altid været en sød og beskyttende storebror, der er klar til at hjælpe, hvis man har brug for det. Du var og er en, som kan tilsidesætte sig selv i forhold til andres ønsker og behov. Og det er faktisk en egenskab, som jeg selv mener, jeg også har fået. Og det tror jeg faktisk, jeg har lært af dig. Og stille op til noget frivilligt arbejde og kan se, at der er nogle mennesker, der har behov for nogle ting, uden at jeg behøver at få noget ud af det. Så det skal du have stort tak for. Ulrik, der har jeg altid leget sammen med. Det har været både med traktor og dyr. Vi har spillet meget fodbold, da vi var små. Vi spillede tit til 10. Kampen hjem tit 10-9 til mig. Fordelen ved at have en lillebror, der er noget 4 år yngre end en selv, så kan man styre resultatet, som man tænker. Det håber jeg ikke, at tage skade af. Udover at spille fodbold, så har vi cyklet meget rundt på gården derhjemme. Der har været Tour de France og arrangeret det gennem staden og det hele. Så vi har lavet meget, og ja, det er jo heller ikke så meget, så det var sådan en lille bakke ud i dagen. Det var da jeg altid stak afsted. Jeg har altid set mig selv som bjergrytter. Men det, at du er 4 år yngre end mig, det giver også noget forskellighed. Søren har jeg måske sådan mere sådan lige med. Vi har fuldstændig til mange ting. Fodbold og ja, blandt andet med fodbold har vi været en tur i Holland på udlandstur. Og Søren har måske mere fuldstændig med nogle ting, fordi at der ikke er så stor aldersforskel. Dig, du er lige lidt yngre, men det tror jeg har været med til, at jeg har haft dig, at det har givet mig evnen til at se, at alle mennesker er forskellige, og at vi skal møde mennesker på den måde, som de nogle gange er, og vi skal acceptere den forskellighed, der er. Så det skal du have mange tak for, at du har givet mig det. Mor og far, skriver jeg lige her. Vi skal også stort tak for, at I også har bidraget lidt til det her bryllup. I har efter min mening givet mig den bedste opvækst, en dreng, han kunne ønske sig. Jeg har aldrig manglet noget, og jeg har altid været der. Jeg har altid følt, at I vil gøre hvad som helst for mig. Jeg elsker at hjælpe til derhjemme på gården, men desværre så begynder det at knibe lidt med tiden. Jeg vil gerne hjælpe meget mere, end jeg egentlig gør, men nogle gange så har jeg også alt muligt andet, som jeg har gang i, der gør, at så fik vi ikke lige malet gården her inden den store dag og sådan nogle ting her. Til sommer så tager jeg væk til USA, og de er altså store planer, men så må jeg gøre det, når jeg kommer hjem. Mor, du har gennem en god opdragelse givet mig en god almen dannelse. Det var et ord, vi snakkede meget om på seminariet. Men du har lært mig meget om, hvordan man skal være, når man kommer ud i verden. Hvordan man skal opføre sig. Du har lært mig noget om at være en god ægte mand, faktisk. Det nyder jeg også godt af, at jeg kan rydde op og gøre rent og vaske tøj.